fremmede arbejdere hertil. I øjeblikket er der ca. 19.000 med opholds- og arbejdstilladelse, foruden de 12.000, der kun har opholdstilladelse, fordi de besøger slægtninge eller studerer. Hvordan modtager vi de fremmede? Som trækfugle eller som medmennesker? Gør vi os anstrengelser for, at de bliver tilpasset i det danske samfund? Føler de sig i det hele taget hjemme her? Beh, mi sento a casa perché ho famiglia, ma così nella vita fuori di casa non direi proprio, anche perché io non sono portato ad avere tante amicizie, ma in ogni modo direi che è un pochettino difficile per uno straniero farsi degli amici danesi. Per me la Danimarca sembra un paese straniero per me, però sono abituato a vivere sempre fuori dall'Italia. Ho lavorato in Svizzera, in Francia, in Germania. Non so, il danese non è abituato a vedere stranieri. E allora una volta così che, insomma, la prima domanda che fa il danese allo straniero è che cosa fai qua? Ecco, e se rispondi io qua lavoro, dice lavori, ma perché? Dice in Italia non ce n'hai di lavoro. E così, ma qua è meglio che in Italia, ma allora perché? Insomma, tutte queste domande per cui lo straniero si sente un po'... Insomma, non si trova bene, ecco. È difficile avere amici qui? Beh, non molto difficile. Qualche italiano si trova sempre. Ma i danesi? Danese è impossibile avere un amico danese. Questione della lingua, poi non ci capiamo. I danesi non sono troppo gentili, forse. I danesi con gli stranieri non mi risulta che sono gentili affatto. Rendono la vita molto difficile e poi ci trattano molto male, a noi stranieri, per come so io. Poi non so con gli altri. Qui lei va in un locale, uno straniero paga 20 corone, un danese paga 5 corone. Questo non è legge. In Italia questo non succede. Quindi, anche ieri sera io sono stato in un club con un amico, siamo entrati, non si può entrare. Avete riservato il posto? No. Non conoscono le persone chi sono. Come si permettono di dire questo? Non lo so io. Har de noget imod udlændingen her? Når man har en forretning på et hovedstreg, og man betaler en del penge gennem turistforeningen for at få turister til byen, så har man jo ikke noget imod det. Men der er jo to slags turister. Der er dem, der kommer som der er to slags udlændinge. Der er dem, der kommer som turister, og dem, der kommer for at arbejde. Har de noget imod dem, der kommer for at arbejde? Personligt har jeg ikke imod det. Vi har tidligere haft nogle her. De har visse fordele. De er meget præcise. De er ædruelige og selvfølgelig glade for den tarifmæssige løn, de får her. Den er jo betydeligt højere end nede, hvor de kommer fra. Har udlændingen en mindre købelyst? Deres indtægter er jo nok betydeligt større end dernede, men så til gengæld er også varerne dyrere, så deres indkøb er jo ikke så stort. De må jo betale en ret høj leje for værelser, og da deres arbejde gennemgående er køkkenarbejde, så er det ikke det høje lønninger. Hvis en gæst sidder længe, måske en hel aften over en kop kaffe, og der ikke er nogen andre gæster, får han så lov til det her i deres restaurant? Nej, det gør han egentlig ikke. Vi siger høfligt og pænt, hvis de er færdige, vil det være venligt at give plads til andre gæster. Vi må absolut holde os til cafeteria-loven. Det er at spise hurtigt, synke mad, sidde et øjeblik og gå, og ikke sidde hele dagen. Io credo che i danesi sono un pochettino nazionalisti, nel senso loro credono che sono i migliori, nel senso i più ricchi, perché loro fanno dappertutto, in tutto fanno un paragone finanziario, ecco, perché la prima domanda che di solito pone ad uno straniero, un danese, è quella: ma che guadagni di più in Danimarca o in Italia? Har de nogen dansk omgangskreds? Nogen venner eller veninder? Nej. Jo. De 4 år, jeg har haft en dansk ven. Og jeg har det nu. Foruden deres kone? Ja, det er ikke min ven, det er min kone. Er der meget stor forskel på det at være en kone og at være en ven? Ja, en kone er meget mere end en ven.
Synes de, det har været svært at komme i kontakt med danskerne? Jo, meget svært. Det er næsten umuligt. Jeg kan ikke forstå, hvorfor, men måske vi er forskellige meninger. Men det er næsten umuligt at få kontakt med danske mænd. Ikke så meget pigerne, men... Hvordan skaffer den fremmede sig en bolig? Må han betale mere end os andre? Bor han dårligere? Eller er vi på vej til at give ham ringere boligkår, måske som et svar på baraklejrene i Tyskland? Ja, eller det amerikanske nærkvarter. Det bør ikke være det, og i hvert fald er det et dårligt svar. Om vi skal have udenlandsk arbejdskraft her i landet, skal jeg ikke tage stilling til. Men når vi har det, så må vi byde dem ordentlige boligforhold. Problemet er jo, at de normalt ingen forbindelse har for at få en lejlighed. Eller at de som herude i Vognmandsmarken på en eller anden måde har en bedre forbindelse. Men i begge tilfælde er der jo en risiko for, at de bliver udnyttet. Det er klart, at man må ligestille dem med danske borgere, og de er ligestillet i relation til boliganvisningen. Derfor bør man nok have en offentlig boliganvisning, hvor de går ind i en kø sammen med alle andre danske statsborgere, hvor man fordeler lejlighederne efter trang og efter køprincippet, og ikke nu, hvor man kun kan opnå lejlighed, hvis man har en vis mand til oldemor. Har de nogle dårlige eksempler at komme frem med? Ja, det sidste eksempel har vi ude fra Hellerup, hvor huslejenævnet havde godkendt en leje på 300 kroner for et fuldt møbleret værelse med varme. Nu fik man en italiensk arbejder ind og tog 900 kroner om måneden uden varme og havde fjernet en hel del af de møbler, der oprindeligt skulle være, og også undlod at give det sengetøj, som var inkluderet i den pris, der tidligere var godkendt. Og den italienske arbejder kunne kun klare denne pris en kort tid, så far han videre på sin færd for at blive udnyttet andre steder eller komme ind og bo i noget frygteligt bras et eller andet sted, hvor der måske ikke engang må bo folk. Det er helt urimelige forhold at byde arbejderne, når de kommer herop, og derfor er der nok at tage fat på. My room is very bad because